Dette er en lille introduktionsvideo i Silkes Venner. På startskærmen har I 4 valgmuligheder. I kan enten vælge vendespil, talleg, bogstavleg eller læseteater. Da dette er gratis udgaven, har vi valgt at tage udgangspunkt i vendespillet. Her kan du køre frem og tilbage på skærmen for at vælge det vendespil, du gerne vil spille. Vi tager dyrene. Når man får et sæt, der er rigtigt, så fortæller Silke, hvad det er, man har fået. En elefant. En abe. Yay! Hvis du trykker på pilen oppe i højre hjørne, kommer du tilbage til startmenuen. Tallene indikerer antallet af brikker. Det man også kan er, at man faktisk kan bruge sine egne billeder. Enten billeder man tager, eller billeder man allerede har liggende. Hvis du trykker på huset, kommer du hjem til startskærmen. Dette var en meget kort introduktionsvideo, da det desværre ikke er den fyldige udgave. Det koster 16 kroner at købe enten talspillet, bogstavspillet eller læseteateret.